Der er en knækket. Det er derfor, den ikke vil gå i gear. Når den så skal trække den her ind og ud, så kommer den over ind i strålerne. Det er forklaringen på, hvorfor den ikke virker. Dernæst så kan jeg se, at hydraulikolien, det pisser af. Så, og den er helt våd her i bunden. Så det skal vi lige have fundet ud af, om det skyldes, at der er blevet hældt for meget på, eller... Og jeg kan se, den er helt våd heroppe. Jeg ved, hvor det kommer fra. Det kunne måske godt tyde på en utæt koblingscylinder. Men omvendt så er det svært at sige, for det løber ned langs gearkassen. Og lander og blæser selvfølgelig bare bagud. Men man kan se der under alle boltene, der hænger bare dråber. Så det er lidt mere end 100 ml. Men ja, det må jeg lige finde ud af, hvor det kommer ud hen.